Hej og velkommen til en podcast om Lori Shaver-sagen, eller den, som også bliver kaldt Fire Pit-mordet eller My Daughter Did It-sagen. Sagen handler om Michael Shaver, som forsvandt i 2015. Det er sidste gang, nogen kan bekræfte, de har set ham. Og i 2018, da familie og venner begynder at tænke, det er godt nok længe siden, vi har set ham, retter politiet mistanken mod Lori Shaver og tager ud og gennemsøger hendes hus. Det får de lov til af Lori. Hun har ikke noget at skjule, siger hun. Men i baghaven finder man en fire pit med et betondækken rundt om, hvor i det ene hjørne er der et fordybning, som politiet finder lidt interessant, da det har cirka samme størrelse som en voksen mand, og beder hende om tilladelse til at undersøge området med lighunde og en ground penetrating radar. Det nægter hun. Da de får en dommerkendelse og gør det, finder man så resterne af Michael under den her betonplade. Lori fastholder, hun er uskyldig. Hun ved ingenting. Michael havde forladt hende. Hun anede ikke noget om, hvad der var sket. Det var ligesom hendes indledende bemærkninger. Anklagerne mener selvfølgelig, Lori har gjort det. Hun er anklaget for second degree manslaughter, hvilket kan give op til livstid. Problemet er lidt, at der er ikke nogen, som vi kan kalde det rygende pistol i sagen, på trods af, at Michael er blevet skudt i baghovedet, og man har fundet et projektil i kraniet på ham, så ved man ikke, hvilket våben, der er blevet brugt, men der var adskillige våben på daværende tidspunkt på deres adresse. Retssagen den har kørt den sidste uges tid, og vi har fået alle vidneforklaringerne. Vi har hørt alle beviserne. I dag, fredag den 13. september, skal vi have det, der kaldes closing arguments, noget jeg dækker live på min YouTube-kanal. Jeg har det sådan, at jeg dækker på engelsk live retssager for USA. Vi kan jo få lov at se retssagerne derovre, så hvis du har lyst til at kigge med, så kan du jo svinge forbi The Broken Baker og se, hvordan at dagen udarter sig. Men det, der har været interessant i den her sag, udover at man ikke rigtig har en rygende pistol i sagen, det man har er det, vi kalder circumstantial evidence eller indicier, hvor at anklagemyndigheden mener, altså enkeltvis er det ikke nok, men ved at stakke det hele, så er der nok til at bevise, at Lori gjorde det. Der er blandt andet, at hun har haft gang i Michaels sociale medier, efter han forsvandt. Det kan man bevise ved, at IP-adresser, der er blevet brugt til opdateringer på hans sociale medier, er lige før eller lige efter også blevet brugt på Lori Shavers enheder. Det er umuligt, at du kan sidde i Georgia, som hun påstår, han gjorde, og opdatere din Facebook, mens hun sidder i Florida og opdaterer den på den samme IP-adresse. Hendes forsvar har forsøgt at komme med et eller andet forsvar af, at det kunne være en kineser, der havde hacket det, eller man kunne have siddet ude i hendes indkørsel, hvis man bare kendte adgangskoden til hendes router. Men den tror jeg, man skal være mindre end snil for at tro på. Og problemet er lidt for ham, at i juryen er der en, der arbejder med den slags teknik, så han vil jo ryste på hovedet med den forklaring. Der er også Michaels økonomi. Efter han forsvinder i efteråret 2015, stopper hans normale mønster med at ske på hans kreditkort. Vi har jo alle sammen de her udgifter, vi løbende har. Du køber måske en pakke cigaretter eller en liter mælk. Det er der intet af. Det eneste, der er på hans kort, er kontanthævninger eller online-køb. Online-købene er så adresseret til Loris adresse, hvilket jo er underligt, når han ikke har været der. Ligeledes har der også været en masse snak i den her sag, fordi Lori har været
ualmindelig glad for mænd. Hun har været ualmindelig glad for gifte mænd. Hun har haft en kæreste, elsker, som var en, der havde solgt dem en bil. De var sammen et stykke tid, mens han havde en pause for konen. Og så er der den vigtigste, det er en mand kaldet Jay. Hans rigtige navn er Jeremy. Hun påstår, at han er Special Forces og hemmelig agent for Secret Service, dem der passer på præsidenterne, og han har sagt, at han skulle nok bortskaffe livet. Men i virkeligheden er han bare en almindelig infanteristsoldat, som er pensioneret fra hæren, efter han blev skudt 3 gange i Afghanistan. De havde et forhold, ja. Han betegner det som friends with benefits. Hun har åbenbart haft en noget anden opfattelse, for hun har i, hvis man skal sige det på en pæn måde, lyskenregionen fået tatoveret et hjerte med hans navn i. Da han ikke rigtig vil committe til et fast forhold, der begynder hun eller nogen ved hjælp af Michaels sociale medier at sende messengerbeskeder til Jays kone, hvor at der bliver snakket om den her affære, at de har. Der bliver også sendt en buket blomster til Jays kone, hvor at der bliver sagt, gå lige hjem og tjek dine sociale medier, der er noget, du skal vide. Problemet er bare, de blomster er betalt med Lauries kreditkort. Så igen, sporene peger på hende. Det er ikke en rygende pistol, men der er en masse, der peger på hende. En anden absurd ting i den her sag er, at først gav man Jay skylden for forsvaren, men i 2022 kommer hendes datter frem og siger, det var faktisk mig, der gjorde det. Datteren var på gerningstidspunktet 7 år gammel, og nu påstår hun lige pludselig, det var mig, der skød min far. Hun blev afhørt i går i noget af det mest absurde, jeg har hørt fra et vidne i det år halvanden, jeg har dømt. Ikke dømt, men har set live-retssager. Hendes tidslinje er et år forkert. Hun påstår, at efter at hun sidder for morgenmad og hører mor og far slås, så går hun ud og kigger, ser far gå fuldstændig amok. Hun er ikke oplært i, hvordan man ringer 911, så det kan hun ikke finde ud af. Men hun går ind, tager sin mors pistol og skyder far i hovedet. Lige efter hun har skudt far i hovedet, så kommer Jay ud af det blå. Hun har ikke nævnt ham overhovedet, men så tager han pistolen og skyder også faren i hovedet. Men husk, jeg sagde i starten, der er kun et hul og et projektil. Så i opening statements prøvede forsvaren at sige, at hun troede, hun havde skudt ham, men i virkeligheden havde hun slet ikke skudt ham. Det var Jay, der gjorde det. Den her sag er absurd også ved, at datteren så påstår, at Jay truer dem på livet og siger, hvis I siger noget om det her, så slår jeg også jer ihjel. Og så kører hun i skole, hvor hun bare sådan er normalt. Altså, hun var jo så vant til vold i hjemmet, så hun gik jo bare i skole som en hver anden onsdag. Lauri Shaver tager så og vidner bagefter. I USA er det jo ikke noget, man ser så tit, at den anklagede vidner. Men hun fortæller så en historie, hvor tidslinjen er et helt år efter, hvad hendes datter har fortalt, og hun påstår, at Michael bliver skudt i maj måned 2016, men der er ingen, der har set ham siden 2015. Så hvad der sket i det halve år, 8 måneder, der er gået, det havde hun sørme ikke lige nogen. Han har været væk, og så kommer han lige pludselig hjem, og så sker det, og ja, datteren skyder, men det var Jay, der gjorde det. Det var igen fuldstændig absurd at se hende sidde på bænken og vidne om, hvordan er... Jamen, hun havde jo ikke gjort noget, fordi altså, Jay havde jo truet dem, og da hun så har kørt børnene i skole og kommer hjem, så er Jay væk, så er livet væk, og hun bliver da overrasket, da hun finder det ude under det cement, hun jo har støbt ude i baghaven, efter at livet er forsvundet. Så angiveligt tror jeg, hun mener, at vi skal tro på, at Jay havde taget livet, kørt det ud til hans forældres adresse og gemt det derude,
Og så på et eller andet tidspunkt er han kommet tilbage og har gemt liget ned under det her cement ude i haven. Ja, jeg ved ikke med jer, men for mig så er det lidt svært at tro på. Men igen, der er ingen rygende pistoler. Det eneste, man har, det er indicier. I dag er der det, der hedder closing arguments, hvis du hører det her den 13. september, hvor at forsvar og advokat skal opsummere, hvad vi har hørt den sidste uge, og så skal vi så have det, der hedder verdict watch, hvor normalt plejer vi at sidde og chatte, snakke på min YouTube-kanal, mens vi venter på, at juryen kommer tilbage med en dom, og prøver at gætte på, om hun bliver fundet skyldig eller ikke skyldig. Det har været en super underlig sag. Det her var sådan en teaser til den. Hvis du har lyst til at lære mere om den, så kan du finde mere over på The Broken Baker på YouTube, hvor jeg har dækket alt fra sagen live, og tog mig især i går. Det var en hård omgang at komme igennem først, og undskyld, jeg siger det, få sin 16-årige datter til at lyve om at have dræbt sin far, for bagefter at sidde og lyve, så vandet drev i vidneskranken. Det var noget af det, man ikke ser hver dag, men jeg håber, at det her har interesse, og du måske vil kigge forbi. Tak fordi du lyttede med.